Det var Kåre. Hej Kåre. Man skal ikke bare slippe grebet. Nej. Det er jo hele året. Ja. Det er sådan, jeg tror det er februar eller sådan noget. Jeg kan godt få sådan, det er lidt en anden udfordring, hvis man sådan har forskålet hen eller noget. Det er en, der smelter. Ja. Du skal ikke holde fat højere op end det øverste. Få lige hele snoren over, Mikkel. Fik du Mikkel baghovedet? Nej, den bagerste del af det ramte mig lidt. Det er ikke slemt. Godt sving. Hold nu ved, Mikkel. Jeg tager video. Det er en nummer. Jeg tager video, bare roligt. Du skal den på video? Ja, den er på video, bare roligt. Optager du video? Ja, det er godt. Jeg går der. Thomas, er du med? Ja. Har du stået også i Prime View til at se Mikkel? Jeg så det. Så på kættet herovre fra. Er du okay, Mikkel? Og så er der så skidt, jeg har fået mig til. Jeg er glad for, at du i den grad bidrager til underholdning. Prøv nu at se, hvad du gør med mig. Jeg bliver vores mand op på stangen, så han kan få et ordentligt sving. Okay. Nogle sætninger, de skal bare ikke høres ud af sammenhængen, vi skal ikke. Og der er også mange knuder på rebet, jo. Mikkel, jeg er meget, meget glad for, at du i den grad bidrager til underholdning. Ja, det tænker jeg nok. Ja, så er du bare over. Det bliver mindre Savner, du skal holde ved det nederste. Eller den øverste. Den øverste del af knuderne. Nej, knuderne. Den højeste knude skal du holde ved. Du skal ikke holde højere op. Den højeste knude skal du holde ved. Ja. Tro mig. Ellers kommer du ikke af, så er det for højt. Helt sikkert. Du kommer for højt op her. Den øverste knude. Den er tilbage. Så har du lige fat på rebet. Ja. Det er for højt op, Stavner. Ja. Kom så. Sådan. 3, 2, 1. Løft benene. Yes. Ja. Så tilbage med den. Kan du se, hvis du har fat højere op, så er du ind heroppe, så det kommer af her. Jeg tænker bare, at man skal bare være sikker, men det er selvfølgelig målet, det på. Det er en fejl, det er der nemlig andre, der gør. Så sker der simpelthen det, jeg tør ikke at slippe her, fordi de er alt for højt op. Så er der altså kun én vej. Og det er baljen. Ja. Kun hvis man er 2,30 meter, man skal holde lidt højere op. Ja. Det er jo mange. Ja, der er der ikke ret mange af dem. Nej, det er så det. Ja. Flot. Oh ja. Flot. Er I klar? Jeg havde jo regnet med at komme hjem uden at blive skidt ved at udlage Mikkel. Du spurgte mig op ad vejen. Ja. Ej, det er fandme god skidt, det er glad for. Anders, optog du, da han faldt? Nej. Det gør jeg. Og så Mikkel. Til dag. Kom så. Helt over. Er vi klar? Oj. Må vi lige få sovet, Mikkel? Mikkel, du skal over prøve igen. Det er en ommer, det der, Mikkel. Det ved du godt. Værsgo, instruktør. Så vil jeg være der. Nej. Det er en tur til, Mikkel. Nu har I fået det på video. Det er ordentligt. Det er en god sportsmand.